Hej YouTube, i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I får skin til Minecraft. I går ind på Planet Minecraft, jeg lægger et link i description. Og så går I ind på skins. Ja, jeg er inde på skins. Så kan I enten søge herop eller rulle ned og finde den, I nu gerne vil have. Så nu skal vi lige vælge en, der er mega nice. Jeg prøver sammen. Og prøv lige at søm. Tom og Jerry. Det kunne da bare nice. Det er red. Se, så så finder jeg den, jeg gerne vil have. Nu tror jeg bare, jeg tager den her mus. Så klikker I på den. OK. Min er sådan lidt mærkelig OK. Så ruller I ned, så trykker I download skin. Gem. Og jeg prøver at vente download skin. Gem. Åben mappe. Så minimerer I den her mappe. Så trykker I change my skin. Så går den ind på Minecraft. Så skal man logge ind. Jeg ved godt, jeg ikke hedder Simon, men det er fordi, jeg deler den sammen med min ven. Så. Ja. Så er den ind. Så kan du se her. Så er det der skin, der så trykker du change. Så har du skinnen. Så lukker vi den ned. Lukker den ned. Og åbner Minecraft. Det er bare lige min singleplayer der, så. Ja. Og så prøver vi lige at undskyld for lag. Så prøver jeg lige at gå ud, trykker, og så er jeg den her. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kan like og subscribe. Ja, vi ses.